hedder Emilia, og jeg arbejder i Frelsen. Og jeg har været her i et halvt år. Jeg fylder for eksempel flødeboller op og trimmer hylder. Og så betjener jeg kunder og sørger for, at butikken ser ordentligt og pæn ud. Ja, det er jeg. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Hvis du godt kunne tænke dig et job i Frelsen, så kan du bare gå ind på frelsen.dk, hvor du kan gå under jobs. Og så kan du læse om alt om jobs i Frelsen.